Hej, jeg er Erik Poulsen fra DK Waterfowl Archery Import, DKWA. Jeg vil vise jer ganske kort, hvordan man bruger det her grågåse kald, Greylag Ghost. Og det, der er vigtigt med sådan en kald, det er, at man bruger sin stemme ind i kaldet. Måden, man kalder i Greylag Ghost, er fuldstændig det samme, som man kalder i en Greylag Hammer. Så det, jeg demonstrerer for jer her på Greylag Ghosten, det kan I også godt bruge på Greylag Hammeren. Jeg prøver at vende kaldet om, så jeg puster i bagsiden af den. Så kan I høre, ligesom, hvordan jeg puster ned i kaldet, hvad jeg siger ned i kaldet. Jeg siger faktisk gø, gø, eller dø, dø. Meget grov i stemmen. Direkte ned fra mellemgulvet af. Dø. Jeg prøver at kalde kaldet i bagsiden. Dø, dø, dø. I kan høre, hvordan det lød meget groft ind i kaldet. Nu vender jeg den om, så bliver det sådan her. Det er den ene type af kaldene. Den anden strofe, I skal bruge, den høje. Og det siger ut, ut, ut. Sætter man de to sammen, så bliver det. Og når man har øvet sig godt med det, så kan man arbejde videre med det og så sige. I kan ligesom høre, at jeg bruger nærmest et julemandsgrin. Man kan også sige sådan her. Men jeg kan bedst sige. Og sætter man det rigtigt sammen og laver variationer i det ved at åbne og lukke sit resonansrum, så bliver det. Det er bare om at øve sig, og øvelser gør mester. Jeg vil give jer en lille fidus med, hvordan at man kalder i dette kald, og det er en Canada Hammer, Canada Gåsekald. Det, der er vigtigt med sådan en kald, det er, at man holder den et lille bitte stykke ind imellem tommel og pegefinger. Det vil så sige bare cirka en halvanden centimeter inden, og så laver man sit resonansrum. Og nu vender jeg kaldet om for at fortælle, hvad man skal sige ind i kaldet. Det skal lyde sådan her. Gut, gut, gut. Lyt her på modsat side. Hvis jeg vender kaldet rigtigt om, holder den korrekt, laver mit resonansrum, siger det samme ind i kaldet, så lyder det sådan her. Prøv at lægge mærke til, hvis jeg åbner fingrene lidt, så bliver den højere. Hvis jeg holder dem lukket. Og det er en honk. Hvis man skal lave den korte version, så siger man bare. Og det er det, Canada-gåsen siger. Det er bygget op over honks og kloks. Altså. Og så enkelt er det. Så øvelse gør mester. Jeg skal vise jer ganske kort, hvordan I skal bruge dette kald til kortnæbbet gæs, der hedder Pinkfoot Hammer. Det er ganske nemt. Det er meget vigtigt, at det kald, at man putter det, der hedder back pressure på. Det vil så sige, at man holder den mellem sine tommel og pegefinger, 1,5 centimeter ind, præcis som Canada-gåse kald eller grågåse kald. Holder den sådan her, laver sit resonansrum, men her er det vigtigt, at man klemmer sammen på kaldet for ligesom at lukke luften ind i kaldet, så får man de høje strofer. Og det jeg faktisk gør, det er. Altså ligesom hakker lyden lidt ind i det. Jeg bruger egentlig ikke så meget stemme, en lille smule, men ellers bare. Luften skal komme fra mellemgulvet og så ud i nogle kraftige stød. Og ved at jeg lukker luften inden og åbner mine fingre, så får jeg de forskellige variationer af lyden, som en kortnæbbet gås siger. Det lyder sådan her. Mm.
Så det er bare med at øve sig, og så husk endelig, at det her kald er et backpressure kald. Det vil så sige, at man trykker sammen og lukker luften ind for at få de høje lyde. Og så husk, øvelser gør mester. Jeg vil vise jer ganske kort, hvordan man bruger andekaldet double nasty. Og det, man siger i en double nasty, er egentlig det, man siger i alle vores andekald. Så det er bare om at øve sig på det her, så har man det rigtigt i de fleste af de andekald, man får i hænderne. Det vigtige med sådan en andekald som det her, det er, at man holder den imellem tommel og pegefinger. Men i tilfælde med et andekald, bruger man ikke den anden hånd, ligesom man bruger med et gåsekald. Så er det vigtigt, at jeg bruger stemmen. Det, jeg faktisk siger i sådan kald, det er gut, gut. Meget vigtigt, men ender på T. Gut. Og så holder man fingrene lukket først og åbner dem langsomt. Nu gør jeg det i en langsom version, så I kan høre det. Gut, gut. Og efterhånden, som I får rytmen, hvordan det skal lyde på den korrekte måde, så gør I, så lyder det sådan her. Så det er bare med at øve sig og få den rette rytme. Det er også det, man bruger til at lave det, man kalder lonesome hen, altså opmærksomhedskaldet, som de fleste af jer kender. For at få det, der hedder feeding call, der siger man gør man det hurtigt, så lyder det. Det er en rigtig god lyd at have lært. Den hurtige snadersnak, der siger man da. Det er meget vigtigt at kunne de her ting, fordi når man så kalder på gråænderne derude, eller andre svømmeænder, så kan man lave en kombination af de forskellige ting, og det er i hvert fald noget, der virker.